Lotte, Anna. Resten, kan jeg sammen til dem. Også til nogle andre. Til den der. Godt nok en lang tunge, hva'? Nå, så må du give ham. Den anden vil også have. Nu herovre give. Hvor den fræk, hva'? Den er her. Skal jeg gøre det? Godt nok en lang tunge. Her, giv mig en banan. Giv vi den her der. Kom nu, Anna. Nå godt, skal jeg. Gjorde det ondt? Nå godt, skattepige. Ja, prøv igen. Hvad tror du, de spiser? Hvad? Anne? Hvorfor giver du den samme hele tiden, skat? Var ikke mere?